Kendte du hende? Kendte du hende? Ham skal vi nok få sat på plads. Hvis vi undersøger din tro, så tror jeg nærmest til værmestoksen 39 i boks. Tror du det? Slag med en skarp genstand. Kan de indtægts vil nok være samme, som vi fandt på John Larsen? Hvorfor gjorde du det? Og du skulle være en politisk rådgiver. Fortæl. Er det den eneste ting, du fandt ud af? Eller vil en kæreste med... Jeg tænkte, at vi var parat til at forlade partiet efter, at Pernille havde fortalt, at hun mødte deres fælles barn. Og så kunne jeg jo ligesom godt regne ud, at det er som politisk rådgiver, de kunne tale.